nu. Jamen, hej. Jeg skal forklare lidt om bedre optionssæt. Så skal jeg finde histogram, sumkurve, og så også intervalfrekvenser. Og vi har på forhånd snydt lidt med at skrive og regne det ud, så vi skal bruge tid på at regne det med nummerregner. Ja. Først så har jeg valgt nogle intervaller her. 90 til 100, 100 til 110, 110 til 120 og 120 til 130. Så vi har de intervaller her. Og jeg har hyppigheder. Jamen, inden for 90 til 100, jamen, så har vi 3. 110, eller 100 til 110, der har vi 4. 110 til 120, har vi 3 igen. Og den sidste 120 til 130, har vi 4. Og så sammen så har vi 14 hyppigheder. Og så hvis man kan finde frekvensen, så tager man det antal hyppigheder, der er fra et intervall, ganger det med 100, og dividerer med det samme antal hyppigheder. Og vi siger 3 gange 100, dividerer med 14, jamen, så får vi 21,43%. Og det samme har jeg gjort her, 4 gange 100, dividerer med 14, får vi 28, og vi får så det samme her ved intervall 110 til 120, og det samme her igen. Og så får vi 100% i alt. Og så, når man har regnet frekvensen ud, jamen, så kan man finde den kumulerede frekvens. Og det gør man ved, at man tager den frekvens fra det interval, man har, og lægger sammen med det næste intervals frekvens. Så her vil det fx være 21,43 plus 28,75%, og det giver så 50,18. Og det næste her igen, lægger bare det sammen med 50,18 og får 71,61 og til sidst 28,67% lagt til det der, og så får vi 100,36 og så får vi de der 100. Og når vi har fundet vores interval eller vores kumulerede frekvens, så kan vi lave en sumkurve og et histogram. Og det tegner jeg lige herover. Og vi vælger bare at gå op til 100%, så det er nemmere at tegne op. Så vi går her. 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Og så bare tegner jeg ud her. Og 100%. Det er så op ad y-aksen. Og så hen ad x-aksen, jamen så, der sætter jeg så mine intervaller. Så jeg kan vælge at tage det her stykke. Det kan være, det er så mit første interval. 90 til 100. Det skriver jeg lige på. Sådan der. Det er det her stykke. Det næste stykke. Næste term, jeg kan sige, det bliver bare næste interval, og det gør jeg bare ved de næste tre også. 110. Næste interval, 110. 10. 120. Og det sidste interval, 120. Til 130. Sådan der, siger jeg. Sådan der. Ja, nu kan jeg så lave mit histogram, hvor jeg bare går og kigger på mine kumulerede frekvens, og går ind og sætter dem på min graf. Så går jeg ind og kigger her. Første interval, den siger 21,43. Jeg går så ind og finder her, cirka. Bare ned. Og det næste, 110 til 100, eller 100 til 110, det er så selvfølgelig 28, 75, går bare her,
siger det her. Og de to andre vil selvfølgelig bare være det samme. Super. Så nu kan jeg lave min sumkurve, hvor jeg så bare lægger mine frekvenser sammen, som jeg gjorde med kombineret frekvens. Og så tegner jeg det bare ind. Så den første her, det vil fx være, selvfølgelig være 21,3, altså her. Og den næste punkt, det vil så være 50,18. Det er de her to lagt sammen. Kommer så herop. Nej, sådan er selvfølgelig det punkt her, så forbinder den. Og det næste punkt, det vil så være 71,61. Så bare den her lagt oven i de to. Og det får vi så her op til cirka. Jo. Der. Og det sidste, det er så bare den sidste kombinerfrekvens lagt sammen. Så den her og de her tre. Og det så giver så 100,03. Og så kan jeg gå ud og, så når jeg har taget min sumkurve, så kan jeg også finde min kvartilsæt. Så for at finde den nedre kvartil, så går jeg bare her på y-aksen, finder 25%. Går jeg sådan her, går jeg ud på min sumkurve, så går jeg ned, og så finder jeg ud af, hvilket observationssæt, eller hvilken interval, den nedre kvartil er i. Og det er så 90-100, hvor den nedre kvartil er, og hvis jeg finder medianen, det er 50%. Går jeg ud her til min sumkurve, går ned til min interval og ser, hvor den rammer. Det er så i 100-110. Og mit øvre kvartil, det er 75%. Gået for y her, finder min sumkurve. Og så går jeg lige ned. Og det bliver 110-120. Så nu har jeg både fundet, jeg har lavet et histogram, en sumkurve, der er observationssæt, grupperet observationer, og fundet middeltal også. Nej, ja, kvartilsæt her. Ja, det var bare det.